Milokara, blev den ene af de to teenagepiger, hende i Hello Kitty-toppen, ved med at hviske, mens den anden snøftede ved siden af. Så lavt, at det var svært at høre nogle af delene under den rusten snorende ventilator i loftet. Jeg ved det ikke. Politimajor Kun Manot tårnede sig truende op, med hænderne hvilende på pistolbæltet, foran de to piger, der sad nede på kanten af spånpladesengen, med hængende hoveder, urolige bare fødder og tynde nøgne ben, dydigt samlet, lår mod lår. Så begyndte politimajoren at visle, med kæbemusklerne bulnende under krybdyrhuden. Bang! Den lille brede tegmand sparkede af al kraft til køkkenstolen, som han i starten havde siddet på. Den fløj et par meter hen over gulvet i det lille klaustrofobiske rum, skramlende ind i væggen, så pus, støv og fluer hvirvlede op. Pigerne klamrede sig gispende til hinanden med spinkle arme i deres lille pige tegneserietoppe og denim hotpants så kropsnære, at de kunne være spraymalet på. Stilheden bagefter var Rune tung af bange anelser, og Runes hjerte hamrede hektisk. Sveddråber trillede fortsat ned i hans øjne, selvom jakken for længst var taget af. Kun Manot lagde sin kasket i fodenden af sengen, rørte forsigtigt ved håret og tørrede sveden af panden med uniformskjorteærmet. Kun Manot fjernede pistolhylstret fra bæltet og placerede våbnet ved siden af Runes iPhone på natbordet. Kun Manot snodede begge ender af bæltet rundt om sine knor og strakte det ud mellem hænderne, så det gav et smæld. Nye bølger af sved brød frem fra porerne i hårgrænsen, under armhulerne, ned ad ryggen i skridtet mellem ballerne på Rune. Hende i Hello Kitty-toppen, der nervøst havde sønderknasket det samme stykke tyggegummi, siden afhøringen startede, strøg mørklægningsgardinet af sort hår væk fra panden, for at fange Runes blik fra sin underdanige vinkel skråt nedefra. Hendes øjne var store, mørke og bange, lutter pupiller, og hendes bryster hævede og sænkede sig heftigt med vejrtrækningen i den stramme top. Anså denne pige ham for at være en civilklædt udenlandsk politiagent, i stedet for en harmløs dansk journalist? Skælvede hun allermest af angst for, hvad netop han kunne finde på at gøre ved hende, fordi hun trods alt dog vidste, hvad der ventede af nederdrægtigheder fra sin landsmands side? Hvordan var han dog endt i sådan en kloak af et slumkvarter, hvor håb, drømmer og idealer døde hver eneste nat, skampulede på sekretplettede madrasser i kamre som dette? Og hvordan var han endt i en virkelighed så forvrænget, at en stakkels ung thai-pige kunne betragte ham som en af dem, som en af the bad guys?